Sommerdal. Sommerdal. Hvad har vi her? Vi har altså en beboer fra havnekarenen, som er omkommet. Alting tyder på drab. Hvad er det for en verden, vi lever i? Hvordan falder man? Hvis borgmesteren skal få retten, så må I komme med noget mere. Hvad fanden er det, vi ikke kan se? Jeg kan ikke holde ud at løbe mere. Ja, det er jo tydeligt at se, at det ikke skaber problemer for samarbejde. Hård dag. Ja, det kan man godt sige.